Godt, vi skal se på en eksamensopgave fra januar 2013, hvor man skal se på bevægelsen af en partikel, og hvor man så skal afdække tre spørgsmål. Opgaven går på, at man får at vide, hvordan x-koordinaten ændres over tid, og hvordan y-koordinaten ændres over tid, som, altså hvor man bare får givet funktionen x og t og y og t, og så bliver man så bedt om at løse følgende opgave. For det første, så skal man visualisere banekurven. Det vil sige, tegne banekurven op, så man kan se, hvilke sammenhørende værdier x og y, som partiklen er på. Altså, hvilke ting partiklen støder ind i, hvis man kan sige det sådan. Den næste del er, at man skal estimere eller beregne, hvornår partiklen har bevæget sig et bestemt stykke, i det her tilfælde 3 meter. Og til sidst, så skal vi finde et punkt på kurven, der er tæt på et eller andet bestemt koordinatsæt. Men det prøver vi lige at komme tilbage til. I første omgang, så er det sådan primært at få visualiseret banekurven, der kan være interessant. Og jeg tager lige lidt af tingene her på tavlen først, og så hiver vi det hele over i Matematica bagefter. Så vi tager dem lige fra en kant af. Så A, det visualiserer banekurven. Godt. Og ideen er egentlig, at vi får de her to funktioner, x og t og y og t. Og så skal vi egentlig vælge, at til forskellige tidspunkter, 0, 1, 2, 3, og så videre op til den øvre grænse, vi får at vide. Den er givet her. Vi skal se på tidsrummet fra 0 op til og med 10. Så skal jeg så finde ud af, hvad bliver x-koordinaten til t lige 0. Vi kan prøve at sætte ind. Den må være 0, og den her må også være 0. Så kan jeg prøve at sætte 1 ind. Og så kan vi så begynde at regne værdier ud. Den her, det bliver så minus 0,05 plus, og så en meget lille værdi, så i cirka minus 0,05. Ja, hvad sker der lige der? Sådan der. Og sådan kan man ellers fortsætte, indtil værdierne bliver større, og vi ender op på 10. Det er noget bøvl at gøre i hånden, og det gider vi ikke. Men vi kan bruge en funktion fra Matematica, der hjælper os med det. Den hedder parametric plot. Og den tager et par argumenter. Først så tager den en funktion af x, eller funktionen, der giver vores x-værdier, så en funktion, der giver y-værdierne. Sådan her. Så skal den have at vide, over hvilke t-værdier er det, der skal tegnes. Det skal så gå fra 0 op til og med 10. Og så er det egentlig det. Så genererer den selv et plot til os. Så den del skulle være til at gå til. Så skal man huske at have labels på akserne, så vi kan se, hvad der er på x- og y-akserne, om det er meter eller centimeter eller sekunder eller hvad det er. Og der er så en option til den, man skal have fat i, der hedder access label. Access label. Og den skriver vi så x, som bliver målt i meter, og tilsvarende med y, som også bliver målt i meter. Og det her skal så ind på den sidste plads herovre. Så den del kan vi lige prøve at se, om vi kan få kørt i Matematica. I første omgang skal jeg lige kunne se funktionerne, for jeg kan ikke huske dem. Godt. Så laver jeg xfnt for at give den et navn. Og ja, jeg kan bare gøre det sådan her. Sådan der. Så har jeg defineret de to funktioner, og i
altid, når man taster de her ting ind, så tjek lige, at det står rigtigt. Vi har 0,1 gange t i anden. Det stemmer fint overens med det her op. Og vi har minus 0,5 gange t. Passer godt med det her. Og 0,01 gange t i tredje, som passer med det her over. Så den del er fint nok. Så kan vi så plotte det her med parametric plot. Hvor jeg så skal give de to funktioner, og så det område, hvor t er defineret indenfor. Altså den del af bevægelsen, vi skal følge. Og så det sidste, det er de her labels på akserne. Sådan her. Så skulle jeg gerne få et plot, som jeg kan gøre med, hvad jeg har lyst til. Jeg kan se, at der er labels på akserne, som jeg gerne vil have det, og jeg kan se, at partiklen starter i 0,0, som man kunne forvente ved at sætte 0,0 ind, og man kan også se, at den bevæger sig ud i en eller anden retning, og ender ude i punktet her 10,5 eller noget af den stil.